indspilninger, inden han begyndte sit besøg i København, og premiereaftens første nummer begyndte der også uden en eneste prøve. Trommeslageren Al Hies i den faste Montmartre-trio er ud af en meget musikalsk familie, i det begge hans brødre er kendte jazzfolk. Jimmy Hies spiller tenorsaxofon, og bassisten Percy Heath er en af de berømte medlemmer af The Modern Jazz Quartet. Al Hies er nu fast bosat i København. Her starter den amerikanske tenorsaxofonist Hank Mobley et 3 ugers gæstespil i Montmartre med Gershwins uforgængelige Summertime.